Så skal jeg lige have sådan lidt. Vi skal have lidt safrede til mig. Og grøn. Det er cigar. Hansen. Hvad skal vi? Ole, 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 ole. Det er på hjemmesiden mandag. Hvad så, herr Bæres? Go Rush! Jamen, det var godt nok, jeg så dem, jeg kunne ikke rigtig gå med over. Det er en god testimonial, den fik her, hva'? Ja, det er råd. Testimonial. Det er en god kamp, det er der så bare ikke. Ej, så har han ikke op, så er det ikke på dupper, i hvert fald. Test! Det er fedt, som gør sig. Den evige trussel og uro. Sådan. Nå, det er pisse at ringe af her. Jo, han er klar. Altid. Grav, hvad er det svar på Egon Olsen? Vi har altid en plan. Cigaren ind. Han er det. Jeg har sgu da også en detalje. Det kan også bare ikke sådan her. Hvad siger Hansen? Er vi klar? Fars går arbejde. Ja, det er vi. Klar.